Endnu i mit liv er tilbage igen. Nå, lad os da se, hvad den kan bringe. Ingen skaller, ingen skaller. Ready? Go! Come on now. Take a shower, read a book and feel empowered. Smoking on that sour, got me counting down the hours. Thinking of all the shit that they could do but won't allow us. Then I realize they all some fucking cowards. Nå, morgenmadtid, ja. Så er vi på vej ned for at træne. Vælger lige at tøne op i strikkejakke og joggingbukser og Birkenstock. Who's gonna stop me? Who's gonna stop me? No one. Lige præcis. Lige præcis. Jeg fik faktisk optaget en del nede i fitness i løbet af ugen, men problemet var bare lidt, at det er op til min iPhone, og det er lidt noget problem med nogle filer i forhold til mit regeringsprogram og lidt af hvert. Men her der kan I se, at jeg træner mine fødder. Det er det, jeg bruger meget fokus. Ja, det var det, jeg havde. Okay. Vi er tilbage på træning. Mega, mega lækkert. Lige fået drukket så en bad boy her, som er rigtig, rigtig god efter træning. Der er jo mega mange proteiner i, ja tak. Nå, nok om det. Jeg skal få lavet nogle video. Det er blevet tirsdag, og vi skal selvfølgelig til Odense for at optage podcast. Hey, what's going on guys? Så er vi færdige med podcast. Mega fedt. Vi er i dag Jakob med. Og så havde vi Cross med derovre. That's my guy. That's my best friend. Så har vi Jekka her. Behind the scenes. Yo, wow. Fuck, hvor det er sindssygt behind the scenes, det der er i dag. Men har det ikke folk ikke set det her? Jeg havde ikke noget brug. Shit. Manden går ind og tjekker sin egen kanal for at få et shout-out i vloggen. Det er ikke... Det er ikke... Det er fint, der er jo bundet til min. YouTube-gamede. Oh, hello. Oh, sorry. Jeg tror, du har fucking skyr i den her, PK. Nej, det er Mads. Nå, er det? Du har købt det der lang tid. Så det har stået der i lang tid. Svæv det min! Du har to af dem her liggende. Altså jeg skriver til udløbsdato. Det er minimum 3 måneder siden. Seriøst? Så fanden står udløbsdatoen. Den står på den der ja, lå. Der er ikke nogen, der er nu til 2024 på. Og jeg står her. Ej, det er løgn. Ej, det er løgn. Nej, det er løgn. Nu den på 2023, brødder. Skal du se? Nej, det værste er, at i sidste uge, var det ikke i sidste uge, hvor jeg kunne vente, jeg skulle vente op i ekstra tid, ikke? Og så tænkte jeg, fordi JK også var smuttet, så tænkte jeg, okay, jeg kan lige skrive, jeg overvejede at skrive til ham, om jeg kunne tage en sky, og så bare sidde og frode den. Jeg har altid troet, det var din. Nej, det er din. Det er så sygt. Nej. Det er bare en rigtig nødskal, det er det sjovt. Og det er begge to. Ja, åbenbart. Welcome to this taste test video. Today, jamen, jeg kan ikke finde bedre vægt, Lave. We have this cookie right here. Extra protein. Se, hvad den kan. Hvordan? Okay. 3... 20... Nå, okay, nu siger jeg noget, rigtig. Den smager... Den smager low-key. Den smager hundemad. Low-key. Low-key. Hundemad? Prøv at tænke på hundemad. Okay. Oh ja, okay. Ja. Er det ikke lidt? Jo. Jeg kan godt se, jo. Det smager lidt ligesom det lugter, når du går ind. Ja! Lige præcis. Hvem er det, der lavede det der bullshit der? Prøv lige, kan vi lige få firmanavnet på det der? Vil du gerne ødelægge din fremtidige muligheder for sponsorater med det her firma? Hvad er det så? My protein. Bro, det er en insane cookie. Jeg svært til gør. Hvis man virkelig godt kan lide hundemad, så køb den shit. Right there. Er noget, du gerne vil sige? We got an update. We got a big announcement. I'm going on holiday in August. Bye bye. Hvad? Se, hvordan tungt. Hvad mener du med, at... Han er elektrisk, jeg tænker på til hvilket, hva'? Så kan man ordne lamper. Okay, hvad du gerne vil sige? Jeg vil sige, at i dag skal vi se fodbold. Hå? Okay. Nå, der er ikke noget. Hvorfor viser du så ryggen? Det har jeg troet, det var på ryggen. Arsenal is playing today. Let's see how it goes. We got the shirt on. We got the pink shirt. Har du vist det i din trøje? Jeg har sgu lige vist den. Man kan næsten ikke se den. Man kan ikke se mit hoved. Er der? Du kan se et billede af mig, der griner over. Crazy. Woman in the kitchen, that where she belongs. Ah, okay, slap af, du for sjov. Er det du? Ja. Okay, guys. Nej, Mathias. Mathias. Hvorfor? Nej. Det er min YouTube-kanal, som jeg har. Men du vækker hele Afrika. Okay, listen. Det vi skal lave i dag, vi skal lave kyllingebar, vi skal lave muskets pandekær. You feel me? Come on, now. Alt det der vi Nej. Jeg gider ikke filme ham, når du snakker sådan der. Okay, min navn er Fias. Hvorfor? I dag skal vi lave... Min mor ringer. Vi har pandekær, vi har kyllingebar, agurk, majs, salsa. Det skal. Hvor stammer kyllingebar fra? Kebab. Huh? Det er jo rigtigt. Først var der kebab, og så kom der kyllingebar. Men, nej, men jeg mener dyr.
Thank you so much for watching. See you next week. Come on. Go on, Arsenal. Og en vellykket dag i Odense er hermed overstået. Fedt podcast afsnit. Vi fik set Arsenal, som vandt 2-1. Ja, tak. Så ja, nu skal vi hjem til kokken. Forhåbentlig være vikar i morgen. Forhåbentlig blive kaldt ind. Det kunne da være meget rart. Endnu en dag, hvor man ikke bliver kaldt ind. Nå, det er jo en del af det job, kan man sige. Jeg har kun sat ind med computeren i dag. Lavet lidt videoer. Så der er ikke sket det mest spændende. Nu skal vi til Odense. Vi skal til et møde med de andre gutter. Og så skal jeg direkte tilbage til kokken igen. Spille paddle 17:30. Så det bliver også lækkert. Så stille og rolig dag. Der sker ikke super meget. Vi skal til Odense. Come on. Hej, Masse Lademad. Hvad er så mange kampe, vinder du i dag? Det skal jeg tror, han vinder alle. Han vandt alle. Mange timer senere, boys og boys ender. Super presset dag, hvor... Ja, okay, ikke presset. Det er mig selv, der har gjort den presset. Trafikken den drillede lidt på vej over til Odense. Men så var vi til der møde der. Så direkte efter mødet, der skulle jeg til paddle. Ja, men det endte med at blive totalt stressende. Men nu er vi på vej ned for sent og bold. Liverpool mod Chelsea. Chelsea skal selvfølgelig vinde. Det vil vi sætte meget pris på som Arsenal-fan. Så er vi altså ankommet for strengene. What the fuck? Det er fodboldkamp med mesterformen ikke er startet. For vi er finder også. Nå, hallo, fokus. Vi har lige predictions. Liverpool mod Chelsea spiller altså i dag. Kan vi lige få en forudsigelse? 3-0 Liverpool. Kan vi lige få en forudsigelse fra Lasse? 2-0 Chelsea. Ej. Det er sygt dumt. Kan vi lige få en forudsigelse fra Noah? 3-1. Til Chelsea? Simpelthen. Han predicted til Chelsea. What the fuck? Så blev det også torsdag lige pludselig. Lige ud og gå en tur, det har vi jo også godt, kan man jo sige. Lige et mega flot look over Kolding. Wow, that's actually amazing, bro. I dag, der skal vi lave kylling i Kai. Kom med! Vi er allerede. Vi skal selvfølgelig bruge noget kylling. Kai, selvfølgelig. Surprise! Lige sådan en halv omgang fløde, og så lige noget mælk til. Ja, tak. Voila! Sikke et kunstværk, når man lige tænker over det. Bro, let him cook. Så blev det fredag, vi skal til Odense, og det skal vi fordi, at i morgen der rejser vi. Så vi skal lige mødes med drengene, lige have sorteret de forskellige udstyr. Manden her skal afsted om 50 minutter. Og manden har pakket så meget her, så jeg er på den at komme i gang. Alright, jeg tror faktisk det blev en nogenlunde succes. Statiet kunne ikke være der. Ja, vi tager det lige med, for en sikker skyld. Se om nogle af de andre kan have det. Hvis de ikke kan det, så finder vi det alternativ med. Nu, der skal vi mod Odense. What a man! What a man! Man snakker møllertid, altså. Ja, væk. Bro. Den er 30. Mm. Så skal du også give mig. Kom lige sådan point of view. Damn. Jeg kan sidde derovre, han er klar. Han er ready. Kom on. Hvad skal der hen? Jamen, nu skal du se, Bum. Som du kan se, jeg har købt nyt. Jeg vidste ikke, at vi havde det der lys. Hvad mener du? Vi har købt bord. Vi har købt lys derovre. Har I købt bord? Jake her. Okay, godt. Og de har også taget Smiths price range. Har det? For nogen over 3-2. Nej. Har jeg solgt hende for 1-2? Nej. Jo. Vi er blevet done med Park, som I kan se. Lykkes derovre, lykkes der. Lykkes der, lykkes der. Så nu krydser vi fingre. Så nu krydser vi fingre for, at det lykkes ved lufthavn. Og vigtigst af alt, at vi får mønge med. Kom. Velkommen til den her challenge. Vi har Jacob med i dag. Vi har Jens. Jeg er ikke med der. Vi skal lave en challenge, som simpelthen går ud på målbånd. Gæt det. 8 centimeter. Var det godt? Svæv? Det var langt fra, hvad? Hvorfor siger du langt fra? Det er langt fra. Må jeg lige se? Bro. Ramme det 10 centimeter, mand. Det er 10 centimeter. Nå, okay. Din tur. Okay. Jeg skal ramme 27 centimeter. 27 centimeter. God damn. Sådan mig. Det er 30. Damn! Det er rigtig dårligt. Vi er færdige nu. Så der er ikke så meget at sige, end nu skal vi afsted til Bip og have det rigtig godt. Jeg kan være klar til at gå. Damn, så tak fordi I gør så med. Smid like, subscribe. Ja, det var egentlig det footage, jeg havde lige for den uge. Jeg tænker, I selvfølgelig ikke lige skulle snydes for, at jeg også skal komme med min mening omkring de nye chips i den der Kims Chips Battle. Så det kan I lige hurtigt se her. Jasmin og Mikas sprøde hjerter med smag af grillet kylling, og så har de en hund med. Er der også lidt hundesmag? Hvorfor er det, jeg får lidt sådan yum-yum-vibe? Bro, de er gode dem her. Ved du hvad? Jeg kommer til at være helt ærlig i dag, skal lige sige. Jeg kommer til at være helt ærlig. Ved du hvad? Jeg giver dem faktisk en 8 ud af 10. Jeg er kæmpe fan, Jasmin og Mika. Send mig penge. Ja, okay. Anders Hemmingsen med smag af stegt flæsk og sour cream. Simpelthen. Holy crap, det er en mærkelig lugt. Damn!
et eller andet galt med min smagsand. Den smager som om, at der er, det er en tasty cheeseburger fra Mac'en, der er lagt i 24 timer, og så rører du ved den og spiser den. Ikke at jeg har prøvet det før, eller det, jo, det har jeg jo så åbenbart. 3 ud af 10, eller jeg ved det ikke. Det er sgu lidt et syreshow, det må jeg være ærlig at sige. Den sidste er Morten Münsters med Chili Mayo, simpelthen. Okay, se nu, altså, nu snakker vi. Hallo? Wow. Wow, altså der er ikke blevet sparet på krydderiet, Morten Münster. Han har lige sat med det der krydderi. Jeg har lige sagt hej hej. Hej hej til alle krydderierne. Vi går konkurs med alle krydderier. What the fuck, der er meget på jo. Der er en 5% eftersmag af chili mayo. Ellers synes jeg ikke, der er så meget over den. Altså i forhold til, at det er chili mayo, så er der ikke så meget over den. Men når det står sagt, så er det nok min yndlings, der faktisk er der. Den smager virkelig godt, Morten Münster. Så lad os lige give ham en high five. Bang! Sådan! Så har vi også slået Morten Münster. Så har jeg ligesom også oplevet det i mit liv. Den får 9 ud af 10. Jeg kan faktisk virkelig godt lide den. Den vokser på mig. Den gør mig fed. Den gør mig lækker. Den gør det hele. Så fair play for det. Det var den, der vandt den. Første pladsen til Morten Münster. Anden pladsen til Jasmin og Mika. Og Anders Hemmingsen, jeg rater dig for at tage stikflæsk. Men det bliver en tredje plads lige den her omgang. Ja, det var egentlig alt herfra en uge i mit liv. Måske en lidt mere chill vlog af slagsen. Lidt mange random clips. Men det synes jeg også har sin charme. Jeg kan i hvert fald godt lide at lave det. Hvis I også har kunne lide det, og selvfølgelig gerne vil se mere af det, eller om I har noget konstruktiv feedback til de her vlogs, endelig skriv noget kommentarfelt, og meget gerne smid et like, det vil jeg sætte pris på, fordi at jo bedre respons du selvfølgelig får, desto mere giver det mig lyst til at lave mere i fremtiden. Så uden at spoil for meget, så vil jeg også garantere, at vlogs snart får en lidt bedre kvalitet. Så har vi heller ikke sagt for meget, men hvis I er nyt det, subscribe, og igen, skriv noget kommentarfelt, jeres mening. Kommentar er simpelthen så værdsat, så er der ikke så meget at sige. Tak fordi I gør så med. Vi ses selvfølgelig bare i næste video. Peace.